Goddag alle sammen, Brise her. Altså, hvad er chancen for, at der er en, der ringer på? Peter, ja? Kom lige herind. Det er altså sidste gang, du får lov at ødelægge min intro. God timing, ikke? Ja. Det er så spaden, der ringer på døren. Det kører vi, mand. Han tænker alt det der intro. Ja, han spiller fodbold, som brækker op. Han har brækket op. Nå, det vi skal i dag, det er det, jeg skal have pakket den her op. Som gerne skulle være en kæmpe medicin pilatesbold. I har set det der, man kan bruge ned i et fitness, eller sådan nogle store nogen. Og dem skal vi prøve at spille fodbold med i dag. Jeg har været inde og skaffe mig en. Jeg har købt sådan en her. Jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Men jeg går ud fra, at der ligger en bold inde bag den her, som så skal pumpes op med den her. Så det skal vi gøre, og så skal vi væk fra lejligheden her. Og skal vi ud og spille noget 2 mod 2 med den her bold. Og vi tager den sådan. Og der drøjer jeg. Så er vi ved at være der. Nu skal vi ud noget, der er haft i hand, og så skal jeg spille fodbold med den her. Hvor er der læg? Er du klar? Peter. Fem strækker til den, der taber den. Du går i kasketten. Fem strækker. Hvem får den? Er der ikke? Ej, dommer. 2, 3, skal du have med klap? Straffen, det er sådan et smølfespark ind på øret. Det kommer vi bare på, at det der gør noget. Kom nu. Godt, at han ikke spiller en fodboldklub. Man kunne høre det. Han rammer alt for meget ind i øret. Ja, vi skal se i gang i en konkurrence nu. Vi spiller 2 mod 2. Yes. Rammesparkskonkurrence med den her bold. Peter, han har desværre brækket armen, så Peter han kommer ikke til at stå i mål, men han kommer til at sparke. Nej, det synes jeg er dårligt. Hvem vil have Peter? Hvem vil gerne stå meget i mål? Jeg vil ikke stå meget i mål. Nej, hvor er I dårlige venner. Jeg er god på mål, så jeg kan godt nå Peter. Gav lidt håb. Hold det bliver sådan her. Peter han kommer til at være sammen med Rasmus, og mig og Drøjer vi kommer til at være sammen. Sidst vi lavede noget sæbefodbold, der vandt mig og Drøjer nemlig. Så Peter han får revanche i dag. Det er desværre ikke med Lukas, men så han får Peter, Rasmus. Så Peter han har også fået en bedre marker. Okay, hvem starter? Er klar? Vinder får lov til at bestemme, hvordan det kommer til at foregå. På papir, ja. Som jeg smiler siger til dig. Ja. Er I klar? Sten, saks, papir. Så siger du, jeg er dårlig. Og så laver du den. Det vi aldrig sagt jo. Ja, jeg starter på mål. Tror jeg starter på mål. Peter starter med at skyde. Okay. Ja. Er vi klar? Prøv at se kasket og hår bag. Hold nu op. Vi har jer, mand. Vi har jer. Hey. Dommer. Gul kort. Kommer der en torden. Kom nu. Torden fra Torben Klobe. Håber ikke, du skyder som en brækket arm. Det tror jeg faktisk ikke. Og så drøjer. Ja! Sådan! Hvad er det også for en målmand derinde, mand? Det er svært. Det er tæt på. Ja, du kommer alene. Hvis du brænder nu, så er det noget lort. Så ja. Så ja. Så ja, når du er bare ved siden af. Altså, må jeg komme til, eller hvad? Jeg kan jo ikke sparke, når du står foran mig. Sviner ham lige til. Sviner ham til? Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ej, tænkte ham der. Hvad fanden var det? Lolo. Jeg hjerner til den. Venstre. Oj! Er du syg? Det var ellers... Hånd her. Ja, tak. Det er teamwork her. Og vi fører 2-1. Jeg får sgu ikke skubbet den langt nok ud. Det er godt kommet ud, synes jeg. Jeg er vildt hurtigt på stregen. Jeg er en lille ninja. Gå ind i på målet. Nu kommer den. Brian, han er ringe i målet. Ja, han er rigtig dårlig. Men jeg hørte, at du tabte rimelig meget på den der tur, I var på. Det klipper du ud, ikke? Sådan! Du slider lige til højre, og så kører du den i midten, mand. Hvor er det flot. Hvor er det flot. Midten. Drøjen, du skal score noget. Du er den eneste, der er brændt. Du kan ikke brænde 2 gange i streg. Hvad sagde jeg? Sagde jeg midten? Altså, jeg lukker mod til højre. Smølfen, han står derinde. Smølfen står derinde. Smølfen? Ja, han kaldte dig en smølf. Ja. Kom. Ej, men så sparker jeg den op i krogen i stedet. Er du klar? Ja. Hvem kalder du en smølf?
Kom med, kom med! Smølfen er op i hjørnet. Ja, smølfen er her. Det er værst. Hvor er det godt, hvis I er ikke nu. Det er svært, fordi man bliver nødt til at få en lidt før. Bare smak med i, okay? Så kan jeg bare lide mig og få den lille tur. Jeg ser ikke engang bolden. Ej! Fuck, hvor var det fint, mand. Vores klip. Drenge, vi lige rykker lige bolden en lille smule tilbage. Bare lige en meter. Det blev lidt for nemt at score. Jeg får drøjer skyld. Peter, han skal lige have en meter. Det er bare så Rasmus har en chance for at komme ind i midten. Åh! Oh! Så kører vi, mand. Drøjer sparker på Rasmus. Kom nu, drøjer. Okay, jeg har sengt til score ved at ryge. Åh, oh, sorry. Tak for det, jo. Du skal ikke have sagt noget. Et knækskud. Hvis du skal være helt ærlig, ved du hvor du skyder hen? Ja, jeg er rutineret. Han ville have sparket herover. Jeg havde ham også næsten. Må du se hvor højt han var op at flyve? Jamen, du var faktisk højt op at flyve. Jeg kan hoppe højt. Lille, men jeg kan hoppe højt. Kæft, de to der. Hvad siger du, smule fine bag kamera? Jeg ved ikke hvor jeg skal sparke hen. Jeg har ellers fået ham drejet over til den anden side. Ej. Underlæg, bror, mand. Underlæg. Fuck, man. Tippet du ud, ikke? Højre. Oh, nej! Nej, hvor er det vildt, den går ind. Ved I, hvad det betyder? Vi står uafgjort. Vi er tilbage. Problemet er, at lige nu der står 5-5, så det vil sige, at det er uafgjort. Men vi skal have en afgørelse på det her. Og, drenge, der er straf til taberen, ikke? Jo, det er der altid. Vi kan ikke lave noget. Skal taberen have røvspark med en stor bold? Ja. Ja, det tænker jeg. Okay. Men tænker vi har skud hver mere. Så det vil sige, at hvert hold har to skud i alt. Og der skal være en afgørelse ud af de to skud. Ja. Okay? Ja. Yes. Så lige det er bare, vi har i hvert fald minimum et spark hver, ikke? Ja. Og så efter det er det bare knaldfald. Lige præcis. Men Peter, du sparker, jeg går på mål. Og så redder jeg den her gang. Nej, held og lykke. Er du mentalt klar? Er du der? Jeg er mentalt klar. Er du der? Bænkpres 105 kilo. Asik United. Nej! Ikke midt på. Det værste er, at jeg er ved at flyve ind i målet. Hvor er det ringe? Fuck mig! Jeg har skudt! Ja. Og så knalder jeg. Jeg sagde til dig, at jeg vil komme til at brænde nu. Fuck. Jeg redder den. Okay. Fuck mig, jeg ringe. Jeg redder den. Ja, hvor er det vigtigt, mand! Du er manden! Det er en god redning. Han har lavet den første redning i dag. Ja, det er rigtigt. Nej, Brian har lige lavet en, ja. Jeg tror du ville blive stående i midten. Jamen, jeg tænkte, at den kommer i midten. Eller nå, lige kun lidt ud. Lidt ud. Og der var mål derovre. Jeg scorer. Brian, lidt fart på, ikke? Så er det Rasmus, der skyder på drøjer. Drøjer, tager du den? Easy. Du kan ikke brænde to skud herfra i dag. Han har stået i mål hele tiden også. Og af med skoene. Og langt til løb. Han er træt i den her uge, kommer hen. Hvor er det stærkt, drøjer. Du er det betyder, at vi kan vinde nu. Brice, han kan afgøre det. Jeg kan afgøre det nu. Hvis jeg skulle nu, så er den eneste, der ikke har brændt i dag, drenge. Ja, det er lort. Der er split mellem Rasmus og Peter. Det er som om, at Peter han har ikke tiltro til Rasmus derinde. De har allerede forberedt sig på straffen. Men Rasmus, jeg tror på det, min dreng. Skal jeg lave lang tilløb også? Ja. Hvad er du, Brice? Jeg laver allerede sejr. Ja! Ja, det gør altid midt. Men det er stensikkert. Hvordan er det? Du synes, der er straf. Hvem vil starte? Nå, drøjer. Fordi vi har vundet endnu en gang over Peter. Han kan godt lide at smitte lidt med mosen. Han er vant til det. Så du må selv se, hvem du rammer. Drenge, I skal stå tættere sammen. Han tager begge. Ventilen er røget op i rummet. Nu skal jeg tage? Hvilken nummer skal man tage? Oh, yes.
Jeg blev... Du ramte mig. Jeg ramte mig bare lige på posen. Og det samme stod som fucking. Har du to ventiler i røven nu? Jeg tror, jeg har tre faktisk. Sådan, Peter. Stærkt. Du tog den for. Peter fatter ikke for holdet. Peter, jeg er ked af det med numsen. Jeg håber, det går. Det er helt i orden. Jeg sigtede måske lidt efter dig. Jamen det... Det er også dumt, når man har højre fod, du så stiller dig til venstre. Så er det altså større chance for, at man rammer dig. Skal vi tage den udenfor? Men drenge, tak fordi I gad at være med, og jeg beklager selvfølgelig til jer to, at mig og Drøg, at vi endnu en gang tager en 2 mod 2. Jeg ved, Peter, du må have en ny marker med næste gang. Hvad fanden har vi at vælge? Det kan også være, at det er bare dig, der er dårlig jo. Nej, det er, prøv lige at se videoen, ikke? Altså, det går galt, da Peter han siger til mig, vi er jo to foran, så prøv at lave et chip. Der går det galt. I havde ikke vundet alligevel, dreng. Vi har taget den alligevel. Nej, vi lod lige lukke til osten til at starte med, og så kommer vi snigende til sidst, ikke? Snigende. Jeg vil sige, I er også meget heldige. Jeg har næsten to, jeg skal redde, og så har du en meget heldig stolpe. Du redder faktisk ikke nogen i dag, Jon. Jo, jeg redder en på dig. En? Ja, du laver en. Vi vil sige tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig at like videoen, hvis I kunne lide den. Der var lidt af hvert. Der var stunt, jeg fik lavet, og der blev sparket i måsen og lidt af hvert. Og de andre tre, de har også YouTube-kanaler. Dem kan I selvfølgelig gå ind og tjekke ud. I kan gå ind og abonnere på deres kanal og tjekke, hvad de ellers går og laver. Og ellers så får jeg en bold i hovedet og en bold i løgn, og så ses vi bare næste gang.